og velkommen til den her YouTube. I dag vil jeg tage noget sminke på, fordi jeg skal til fødselsdag. Og det var så det, så nu er jeg lidt af det. Og jeg har lært, hvordan man gør. Jeg kan have tvivl, om jeg lige kunne finde ud af det. Det er lidt pudder på. Jeg kan rigtig godt lide, når jeg får pudder på. Nu er det så nede ved øjnene. Så. Nu er det nede ved øjnene og lidt pudder. Og nu skal jeg have noget læbestift på og små og læbestift. Jeg kan også have lidt pudder på. Lige finde børst. Jeg har taget noget sminke på, så nu vil jeg lige have lidt Denne på. Så har jeg fået lidt læbestift, jeg gerne vil have på.
bare lige, hvis I kan lide den, så husk med et like ned i kommentaren. Hvis I kan lide den, og lave en til video, hvordan jeg får huller i ørerne. Farvel.